Alle sammen, i dag der skal vi så snakke med Ivy. Ja, så det bliver bare lige en hurtig video. Ja, det bliver bare en hurtig video. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så skriver vi her. Har du en kæreste? Nej, har du Freja? Jeg hedder ikke Freja. Jeg hedder Kat. Jeg hedder Katja. OK, jeg hedder Oliver. Nå. Jeg håber ikke, din lille søster hedder Benny. Nej. Jeg skider i dine øjne. Det håber jeg så ikke. Hvad tror du ikke? Okay, glemmer det. Ja, så alle sammen. Det her, det var bare en hurtig video. Og I må gerne give den et like. Og skriv ned i kommentaren. Dernede. Så ja, jeg håber bare, I kunne lide min video. Og I må også godt give et like til Rasmus Strømsted, for han er min klassekammerat. Og ja, så håber jeg bare, vi ses i næste video. Hej hej.